Skylder du, ja? Ja. Okay, der er rødvin. Rødvin. Den anden rødvin. Og den Tredje rødvin. og lidt Galliano. Og den tredje rødvin her. Og der er saftevand i også. Den tredje rødvin her. Og der er saftevand. Vi har Rynkeby. Og der er cola også. Og der er cola. Vi skal have lidt kylling i også. Kyllingefedt, der. Jo. Jeg vil ud. Vi skal have lidt kyllingefedt. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Ej, lidt med lidt. Gå lidt. Ej. Ej, nu går jeg over. Nu går jeg over. Det ja til det. Ja. Okay. Det er fint nok. Men der skal være. Vi laver nedtælling. Mor, Og den åbner. Den er sådan lidt. Ud. Og Billund. Smager godt. Det er op. Jeg er ligeglad, det smager godt. Så er der lige rester af kylling. Det smager saftevand. Det er fint nok. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Ej, den håber jeg skal lidt. Er det okay, så? Det er godt, det. Der er det mig. Ja, det er ikke.